I takt med, så at virksomheden bliver større og vokser, jamen, så kommer der en ny krise her, fordi på et eller andet sæt og vis, så sker der jo det, at virksomhedens medarbejdere, altså de folk, som refererer ind til de her direktører her, som de nu bliver efterhånden, jamen de synes egentlig, at det, der foregår, det er totalt ugennemskueligt. Så det, der egentlig sker, det er, at medarbejderne hernede over tid risikerer at tabe motivationen. Så det, der egentlig sker her, det er, at vi har en motivationskrise her, som så afstedkommer, at vi bliver nødt til at lave en form for delegering. Så vi gør det, at vi egentlig delegerer ansvaret for egentlig at drive den her værdikæde til nogle medarbejdere, som sidder lidt længere nede i systemet. Og det går sådan set også fint en periode, men så sker der sådan set det, at direktionen tager måske nogle beslutninger, og dem, der egentlig er delegeret til at egentlig at drive den her værdikæde, der sker en eller anden form for mismask imellem, hvad det foregår her, og så har vi så en krise på ny, som egentlig gør, at vi egentlig mister overblikket over, hvor det er. Dem, der egentlig styrer virksomheden, og dem, der egentlig styrer varestrømmen, og så har vi det, vi kalder overblikskrisen her. Vi mangler simpelthen overblikket. Og det overblik, det er selvfølgelig skabt på forskellige vis, men teknologisiden kommer lige tilbage til. Men det overblik, vi mangler, det gør så, at vi kører over i det, vi kalder virksomheden bliver endnu større, nu skal vi have en større koordination. Og ja, så sker der selvfølgelig det, at jeg så bliver overkoordineret på et eller andet tidspunkt her, så går det simpelthen bureaukrati i det her. Og så har vi en bureaukratikrise, som gør, at vi heller ikke har styr på den her kæde. Så i virkeligheden så er den her planlægning, styring og koordination, som egentlig er grundstenen i SOP, over tid kommer der forskellige udfordringer med egentlig at sikkerstille den koordination. Og det er egentlig grunden til, at det egentlig er så vigtigt hele tiden at få justeret den måde, man arbejder med sin SOP på. Så sikker profit, menneskelig investering, handler meget om mennesker og de beslutningsprocesser, vi har i vores virksomhed. Medarbejdere risikerer at miste motivation over tid. Et værn mod det er lige delegering af ansvar, kan medføre overbureaukratisering, derfor er løbende justeringer nødvendige.